Dejlig er jorden, prægtig er Guds himmel, skøn er sjælenes pilgrimsgang. Gennem de farver, riger på jorden, går vi til paradis med sang. Tider skal komme, tider skal den rulle, slægt skal følge af slægters gang. Aldrig forstummer tonen fra himlen i sjælens glæde pilgrimssang. Englene sang den først for markens hyrder, skønt fra sjæl til sjæl det lød. Fred over jorden, menneskefryd dig, os er en evig frelser født. Glædelig jul.